Hej alle sammen. Jeg vil gerne sige velkommen til den nye blog. Her senere der lægger jeg nogle videoer ud med hvad for nogle forslag I kommer med, hvad jeg kan lave. Jeg vil sige, at jeg bliver nødt til at lægge mine videoer ud på YouTube, før jeg kan lægge dem ind på Facebook, fordi der er noget galt med min telefon via YouTube. Jeg kan ikke lægge dem ind, fordi at der står altid mislykkes, når jeg prøver. Så det har jeg bare ladet være med. Og når jeg så prøver at lægge dem ind på YouTube via min, via min Facebook, eller mine billeder, så går jeg så derind, og så, der er sådan en YouTube ting der, den trykker jeg så på, så står der titel, og det plejer jeg at kunne. Så skal jeg velkommen for eksempel. Og så går den så ned i det der, det hedder, det der, producere YouTube om et eller andet mærkeligt. Det pisser mig lidt for meget af. Og når det er, jeg så prøver at lægge den ind, så står der det her. Men der står i hvert fald, at den ikke gider. Så jeg bliver nødt til at lægge den ind på min, jeg bliver nødt til at lægge den på YouTube, før jeg kan lægge dem ind andre steder. Men hjertelig velkommen til min blog, og jeg håber I vil følge mig og like og skrive hvad for nogle videoer jeg skal have lave. Så god dag eller aften. Hej hej.